tilfredsstillelsen nok i det lange løb, så højst sandsynligt så vil de altså dyrke mere værdifuld musik og måske også andre instrumenter. Nu er de også koncertarrangører. Hvordan er deres samvittighed, deres musikalske samvittighed, når de står som arrangør af en pigtrådskoncert? Ja, må jeg sige sådan, at når man arrangerer en koncert, så kan man have to glæder eller to sorger. De er henholdsvis i salen og i billetkontoret. Når vi arrangerer beatkoncerter og papkoncerter, så er den største glæde vist nok i billetkontoret. I et maskinværksted i Islev med god og passende afstand til naboerne øver 20-25 unge amatører. Musik skal der til. Spil selv. En gang om ugen. Hvad er det, der er sjovt ved det her? Det er rytmen og så larmen. Det er alligevel sjovt at komme her og spille som amatør om aftenen, ikke? Det er det faktisk. Det er jo kun for fornøjelse skyld. Du har altså ikke nogen planer om at gøre noget mere ud af det? Nej. Er musikken også kun en hobby for dig? Både og. Hvad mener du med både og? Ja, jeg har også tjent penge i det. Har du tjent penge ved det? Ja. Hvor mange? Ja, jeg har tjent på 1000 kroner. Men hvor mange penge har du investeret i instrumenter? 3000. Hvad koster de instrumenter, du står og spiller på? Det koster 700 kroner. Med forstærker og det hele? Nej, forstærker koster en 1200-1300, og så højtaler her. Den koster en 700-800 kroner. Afbetaling altså. Hvor meget koster den guitar, du står med der? 2400. Det er med forstærker? Nej, det er kun guitar. Med forstærker, hvor meget bliver det så? Ja, det bliver en 7000. Jeg vil gerne være professionel. Det har jeg ikke noget imod. Hvad er det, der trækker pengene eller populariteten? Begge dele, hvis man kan lide det. Hvad er det, du synes, der er dejligt ved pigtrådsmusik? Varieteten. Penge. I hvert fald penge.